Der er to ting, du skal gøre for at have succes i dit liv. Den ene ting er at være rigtig, rigtig dygtig til noget. Og den anden ting er at være sådan en, man godt kan lide. Hvis du formår at skabe de to ting i dit liv, så har du faktisk skabt et rigtig godt liv for dig selv. Hvordan du det?